Det er to meget forskellige personer, hvis man kigger på mig for 2 år siden og kigger på mig den dag i dag. Ja, der har vi mine sommerbukser fra, jeg brugte for små 3 år siden. Jeg kan i hvert fald godt være her 2 gange. Mens jeg var allerstørst, der vejede jeg 134 kilo. Jeg følte mig ofte fanget i min krop, så der valgte jeg at tage kontakt til en personlig træner. Nu skulle det være nu, og så tog det ellers fart derfra, og i løbet af 1 år, der smed jeg 57 kilo. Jeg har faktisk i lang tid, når jeg sådan er stødt på nogen, jeg har gået i folkeskole med, eller efterskole eller sådan noget, og de ikke har hilst på mig på gaderne, så har jeg bare tænkt, hold kæft, nogle idioter. Men det er jo egentlig gået op for mig, det fordi, de ikke kan kende mig. Det er en kæmpe forandring, der er sket. Først og fremmest, så har det jo givet mig et helt andet mod på livet. Jeg tror på mig selv, jeg kan mange flere ting, altså både psykisk, men også rent fysisk. Altså, de skulle jo gerne have været et par slim tights engang. Det kan man vist ikke kalde mere. Men der er selvfølgelig også en bagside af medaljen. I takt med, at man har været så stor, og jeg så taber mig, så er der jo selvfølgelig noget løs hud, og min bryst er måske heller ikke lige så stramme som en, der ikke har været overvægtig. Og det er sådan, jeg ser ud nu, og det er bare en del af mig. Vægttabet er også en del af mig. Mit mål, det er at kunne hjælpe andre i den samme situation, og som har brug for hjælpen til at tabe sig. Derudover så vil jeg rigtig gerne arbejde med børn også, altså, så jeg kan arbejde mere forebyggende, i stedet for først at hjælpe til, når skaden er sket, så at sige.